Her er Kåre. Kåre har ingen venner. De andre siger grimme ting til Kåre. Kåre er ikke særlig stærk. Og Kåre er i dårlig form. Pikachu! Sport. Pikachu! Sport er sjov. Sport er nemlig sjov. Du skal bare finde en sport, der passer til dig. Der er et hav af muligheder at vælge imellem. At dyrke motion gør, at dig og din krop får det bedre. Alle børnene havde respekt for læreren, undtagen Max, han stak hende ned med en saks. Du er sej, Kåre. Sport gør dig sej!